om det så er det sidste, jeg gør. Buller Fnis. Dag, jeg hedder Fnis. Og jeg hedder Buller, men det er noget, mine forældre har fundet på, så det er mere sådan... Dine forældre har da ikke fundet på, jeg hedder Fnis. Det er da ikke sagt. Jeg har bare sagt, at jeg bliver kaldt Buller af mine forældre. Eller, altså, jeg bliver kaldt Buller af min mor, retter sagt. Nå, hvad kalder din far dig så? Ikke noget. Du, Brain, hvad synes du, vi skal lave i aften? Det samme, vi laver hver aften, Pinky, forsøger at overtage verdensherredømmet. Og så bliver du nødt til at dreje hårdt om den. Okay. Det, der sker, det er, at du, der er lige et par trin ned, og så er der så den lange viser. Skal jeg dreje på den? Ja, og så siger du så, her kører den, og så drejer du alt, hvad du kan. Bare sådan her, ikke? Ja, fuldstændig. Her kører den! Sådan! Det er godt. Julie, som også havde blå øjne, drejede på viseren. Og den gik hen og blev grøn. Værsgo, den blev grøn! Sådan skal det være. Den grønne dør går op. Herop, kom her. Flamme i bedste stil, og alle mennesker falder for min charm. Sin mor. Nej, det er for børn. Bjørn sidder her og ærger sig stadigvæk over, at vi ikke sender ren fugt til hele Japan og sådan noget. Det kan jo være, det kommer en dag, Bjørn. Jeg håber, at begge to kommer ud til 6 millioner eller 6 milliarder seere, ikke? Må jeg høre, tror du ikke, det bliver svært at finde din favoritmelodi i aften? Hvad tror du selv? Det er let. Thank you.
på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Må jeg se på, hvor landet ligger hen? Må jeg så min kære følgesvend? Wider lane left turn, then the fest will soon be good.